Så er det tid til infovideo igen. Her kommer en masse information om, hvad der sker i løbet af ugen her i Aalborg City Kirke. Allerede i aften så starter det her års bede uge, som er i år sammen med Evangelisk Alliance og Aalborg Præstenetværk. Det er sådan, at vi mødes hver aften et sted her i byen. Og hvis du ikke helt kender programmet eller kan huske altingene, så har du meget med her. Vi starter i aften kl. 19 ude i Betaniakirken, og den 9. der inviterer vi byens kirker ind i A2 kl. 19. Så tag ud i infobaren og få fat i sådan en folder, så kan du også se meget mere omkring temaer og hvad vi skal bede for lige præcis den dag. Vi ses. Hvis du ikke synes det her er at danse, så kan du lære meget mere om hvad det er at danse sammen med Nicoline Klems. Det sker hver tirsdag kl. 17 til 17.50, og det er for piger i alderen 6-9 år. Så hvis du kunne være interesseret i at lade dit barn gå til dans til en meget billig pris, så synes jeg, du skal gå ud i infobaren og høre meget mere omkring det. Den 10. i første, der har Classic deres frokostmøde, og de starter sæsonen op på en sindssygt god måde. Det sker kl. 11 herude i caféen, hvor du kan komme, hvis du er 60 eller derover, så kan du komme og tage del i et større fællesskab, hvor de spiser og holder møde omkring Guds ord. Så tag ud i infobaren, hvis du vil høre mere information om det. Den 11. i første, der har du mulighed for at komme til Capacities årlige nytårsfest. Det er sådan, at hvis du er mellem 40 og 60 år, så er du hjertelig velkommen her til den her fest, hvor de vil spise sammen og have en fest. Det starter allerede kl. 18.30. Hvis du har brug for flere informationer, så har de også en begivenhed inde på Facebook. Hvis du generelt er mere nysgerrig på, hvad Capacity er og hvad du kan få ud af det, så synes du skal gå ind på deres gruppe ind på Facebook, og så prøve at melde ind i den, så vil der være mulighed for at blive connectet med mange flere mennesker. Den 18. januar, så skyder vi Grande i gang, og det er for dig, der er i ungkirkealderen fra 16 til 25. Det bliver en virkelig festlig aften, hvor vi som unge kan få lov til at skrue lidt højere for musikken, måske have lidt mere lys og lyd på, og så kommer vi til at have fokus på Guds ord. Jeg håber på at se dig der den 18. kl. 20. Den 31. januar så holder vi kor igen, og det er for alle frivillige eller dig, som ser Aalborg City Kirke som dit åndelige hjem. Her ønsker vi at invitere ind til en aften, hvor vi fokuserer på vores vision. Vi får lov til at have lidt lovsang, og så skal vi have nogle dejlige snacks. Så velmødt den 31. januar. Husk også at få meldt dig til på vores Facebook, hvor du kan like os og derved følge os. Så kan du se alle begivenheder. Du kan også gå ud i infobaren og få skrevet din e-mailadresse op. Så vil du hver uge få et ugentligt program for, hvad der skal have i City Kirken. Du kan også gå ind på vores hjemmeside www.aalborgcitykirke.dk. Der kan du læse meget mere om, hvad der sker og hvad vores værdier er her i kirken. Tilbage er der gerne at sige tak for i dag.